Lige hernede. Hvad fanden er det? Og det er bare her nice. Det ser fandme lækker ud. Og hvad så laver man lige sådan en drink til eller hvad? Så. Bare den kan holde sig af den her. Det lugter lidt brændt. Det er simpelthen for langsomt det der. Det kan næsten ikke trække det, mand. Sådan. Det skal fandme hakkes ordentligt i hvert fald. Sådan. Så kører den. Vi er hernede ovenpå. Ja, nu tror jeg. Prøv at lige finde den her. Det ligner et røvhul, ja. Et roterende røvhul.